Sådan, Ja. Ja. Det er sådan det højeste i skala, jeg øver. Hej hej, Palle Bo her. Nu her, hvor du måske ikke rejser så meget rundt i verden som før på grund af den her corona, så vil jeg lige fortælle dig, inden dagens telefonjoke, at du kan rejse sammen med mig ved at tage hovedtelefoner på og trykke på en play-knap. Jeg laver nemlig en rejsepodcast, der hedder Radio Vagabond, og indtil nu er der mere end 200 episoder, du kan hive ned fra hylderne. 200 episoder fra forskellige steder rundt omkring i verden. Jeg er i gang med et projekt om at besøge alle lande i verden, og jeg har lang vej endnu, så den her podcast kommer til at fortsætte i mange år endnu. Du kan se mere på radiovagabond.dk. Og så til dagens telefonjoke. Hej. Ja, hallo. Mit navn er Leo Brøndum. Ja. Nadja Jørgensen. Ja. Goddag, jeg ringer fra Vejen Boligforening. Ja. Du bor jo til leje hos os på Lærkevej. Ja. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men der er jo meget lyt i lejlighederne. Ja. Vi er i den lidt irriterende situation, at jeg sidder her med et par klager fra dine naboer. Okay. De skriver, at du synger meget. Hvad? At du synger meget. Ja. Og de skriver videre, at det er ikke så meget det, at du synger, men det er mere det, du synger. Som det, jeg synger. Jeg ved ikke så meget om, hvad det er, de taler om. Er det skalaer? Ja, eller? Det er det nok. Noget af det. Hvad er så noget for noget? Jeg går på sangskole og skal øve mig. Kan du prøve at forklare mig lidt om, hvad det er, så jeg ved, om det er noget, der er grund til at være generet af? Jamen altså, det ved jeg ikke. Det er utrolig sjældent, at jeg øver mig på de der skalaer. Må jeg prøve at høre, hvordan sådan en den lyder? Ja, det er jo ikke særlig højt. Nej, men altså, det er nok lidt højere, når jeg står og øver mig til en CD. Kan du ikke prøve at give mig på nogenlunde på den styrke, så jeg får en fornemmelse af? Jo, eventuelt. Det kan jeg prøve. Ja. Ah. Sådan, Ja. Ja. Det er sådan det højeste i skala, jeg øver. Det virker ikke voldsomt. Nej, men nu når jeg spørger dem om det, så siger de ikke noget. De siger ikke noget til det? Nej. Fordi enten så bliver vi nødt til at bede dig om at lade være med det. Ja. Eller også så må vi finde ud af noget lydisolering, altså en lydtæt boks, som du kan gå ind i, når du skal øve dine skalaer og synge. Ja. Vi har sådan nogle med flydende gulv. En anden ting, som vi har fået blevet gjort opmærksom på, det er din påklædning. Min påklædning? Ja. Det er i de samme klager fra dine naboer, der er der blevet påtalt din påklædning. Min påklædning? Altså, nu har jeg jo ikke set dig, men der står her, at du ligner en hippie. At du har piercinger i tandkød. Jeg har en inde i min mund, ja. Jeg tænker, det er noget med, at de bliver forskrækket, eller? Ja, jeg har piercinger. Ja. Hvad kan jeg sige? Går du meget specielt påklædt? Det synes jeg bestemt ikke. Fordi de skriver i de her klager, de har mistanke om, med den påklædning, så ryger du hash. Og det kæder de så igen sammen med, at der kommer underlige toner inden for din lejlighed. At de tror, det er... Det er en del af en hashrus. Nå. Hvad skal jeg notere her? Det ved jeg ikke. Det benægter du, eller vedkender du dig det? Nej, det tror jeg egentlig ikke, at jeg vedkender mig, fordi at... Da jeg gik i Ibisøj, det var da jeg flyttede ind op, det vil sige, det snart et år siden. Ja. Og efter det har jeg faktisk ikke gået i sådan noget. Det var det med hippietøj. Men ja. Du har stadigvæk piercing? Ja. Vil du have meget imod at fjerne den? Ja, det vil jeg egentlig. Okay, det siger jeg benægtende til. Og så er der det med skalaerne og sang i det hele taget. Vil du love mig her i telefonen, at du vil lade være med at synge? Det kan jeg desværre ikke love. Det kan du ikke love? Nej, det er min uddannelse går ud på. Ja. Så må vi nok installere den her lydtætte boks, eller også sætte dig ud? Altså den lydtætte boks, den er jo ret dyr. Koster 5.000 kroner. Er det noget, som jeg skal betale? Ja, naturligvis. Hvad med det sidste der med at ryge hash? Sidst jeg har røget, det var i 98, så jeg har røget en gang i hele mit liv, så nej, den holder heller ikke noget. Der er også blevet påtalt, at du hører meget radio. Radio? Fordi jeg ringer nemlig fra Skala. Mit navn er Palle Bo. Din bedste veninde, Bonnie, har bedt mig om at ringe og tage noget telefonjoke med dig. Hun er lidt dum. Okay. Det var dagens telefonjoke. Kunne du lide den? Den her podcast er delvis sponsoreret af en hotelsøgeside, der søger en række andre hotelsøgesider. En hel masse på én gang i én enkelt søgning.
Dermed finder du den skarpeste pris på et sted at overnatte, uanset om du skal rejse i Danmark eller til udlandet. Hotels25.dk. Mit navn er Palle Bo. Vi ses lige pludselig.